Så det er lidt med frivillig efterafgrøde. Jeg tror, der er overstået slides. Og lige for en opsummering, fordi hvis vi spoler tilbage til formiddagen, så var der faktisk flere steder, hvor i beretningen der stod noget, at vi skulle have endnu mere viden og sparring omkring efterafgrøder. Og det er så det, jeg har prøvet at arbejde med i et par år. Og så på grund af det her projekt omkring Carbon Farm, hvor vi, ikke er økologer, så økologerne, som også er med, vi faktisk lærer lidt af hinanden, fordi de har jo også lidt erfaring med forskellige ting, de så i efterafgrøder. Men vi har jo de sidste to år haft sådan nogle demonstrationer, og den allerbedste var faktisk nede ved Arne nede i Rødding. Hvor er det her, Arne, tror jeg? Men det synes jeg nabo åbenbart ikke. Det var desværre at fange mange mennesker. Jeg tror, der var lidt en negativ ting der i oktober omkring. I kan ikke høre den her? Men det er sådan nogle arrangementer, vi har lavet, og det er jo så efter vind og byg, og der er lidt fra efterafgrøder vandsen, som vi også talte om i formiddag, der var så lige så tidligt. Og lige sådan bare, så det er bare lidt lille oplevelse, jeg har haft, fordi det er så til venstre, hvordan i vores den her blanding, som jeg præsenterer, en blanding, der ligner den, vi vil markedsføre, ser ud nede ved Arne nu, så der ligger faktisk stadigvæk en god dækning af den her Carbon Farm blanding. Live i Vestjylland havde jeg, der havde fået lov at låne den vådeste mark, han havde. Og så var nogle andre, og der ikke var så våde, men altså det var faktisk en oplevelse også, fordi der var våde, da vi var der i november, og der var våde, da vi var der i sidste uge. Og det er rødt, det er blodkløver. Så man kan faktisk undre sig over, alle arter, de var der stadigvæk, selvom de har stået så op i vand. Og hvad kan vi så lære af det? Jamen, man kan observere. Den sidste er ved en af vores Carbon Farm værter. Jeg håber lige, I har set vores slide her, eller vores roll-up herude, hvor alle for os fire værter lige præsenterer, hvad det er, der er vigtigst for dem. Blodkløver drysser ud i juli måned, den aller varmeste dag. Det var Henrik, som hjalp mig i, Henrik Jaspersen, som vi mødte, da I kom. Han hjalp mig med det. Det var sgu godt, at der kom lidt ud af det, Henrik, fordi det var sgu hårdt arbejde, det at gå og slæbe. Vi har fået lavet sådan en maskine, der kan så 2 meter ad gangen. Og den har vi inviteret Sikkes og andre, der har fået penge til efterafgrøder, så den kan vi da bruge til det i den kommende sæson. Lidt omkring også det her, det var så sent sået i vores to Carbon Farm-forsøg på første høste hen i august, sidste i august, der så vi så også nogle parceller op på Søren, som var i vores bestyrelse, som var oppe i jeres lav, og selvom det besøg så sent, jamen, så var der faktisk liv i Norge, meget med liv i hele vinteren. Og jeg er lidt forelsket i blodkløver. Mærkeligt ting at blive forelsket i. Det er rødkløver til højre, og blodkløver herover. Igen så er sent, og den står bare og om så sige, holder sig i live hele vinteren. Og det har ikke været vinter, men i den her vinter, vi nu har haft, har den holdt liv i sig. Der var nogen, der sagde, at vi havde vundet efter om matchen. Det var vi sgu først halvleg. Og det, jeg var derude og kigge, det er det næste billede. Så jeg er sgu lidt spændt på anden halvleg faktisk. Men altså, det er faktisk den her blanding, så nu er den her blanding, og jeg troede, det skulle komme mest muligt ud af det i efteråret, og det kom, så altså, jeg puttede lige 10 kilo ekstra ærter i. Og rubiner var der også i, at det så sgu rigtig flot ud, det var højere end de andre, som måske har valgt en anden strategi, som måske var anderledes måske lige så god, eller fordi sådan ser det nu i dag, eller i den her uge. Alt det her gode, vi har lagt, det ligger over på jorden. Og det er kun regnet en lille smule i vinter, så det ligger her. Nej, ikke venstre, det er stadigvæk, det er jeg så sikker på. Og den jeg ikke har med, fordi jeg har fokus på en stor kvælstofproduktion i efteråret. Og derfor var der sommervinter i. Flere af de andre økologirådgivning har puttet meget vintervind i, og en hel masse forskellige arter. De har ikke holdt tilbage med frøene, men den så flot ud, og den så stadigvæk levende ud. Så det der med, at man lige har et hurtigt boost så tidligt på sæsonen, og det skal holde helt til sidst i april, når vi kan så, eller hvordan vi når det bliver, det bliver spændende at følge, men i det her forsøg, det var det her Niels, som vi mødte lidt tidligere, der står for det, men det skal jeg vinde. Vi håber at satse på, at der både bliver lagt ud, der skal sås forebygge, og vi håber, at planlægger en halvdel af at de to parceller, ikke lige har set, de bliver pløjet, og halvdelen bliver ikke pløjet, for de har den der pløjet effekt, en effekt, der vi tror, vi har. Eller det håber jeg, at
i det upløje kan bære holde for det kvælstof, som vi har produceret i efteråret. Jeg vil ikke gå den her igen. Jeg vil bare sige, at... Det er... Vi starter her med en eller anden blanding, som vi synes var dansk, der er lidt mere vinterfast, end det vi ellers ser fra Tyskland. Blandet med vintervæggen. I år valgte vi så at putte endnu flere i, og nogle kraftige voksne arter. Og de koster alle sammen ca. 600 kroner, i hvert fald hvis man blander dem selv. Den jeg så har valgt sammen med shopudvalget, og går lidt videre med, som sådan set bliver lidt, hvad kan blandes fra Tyskland af, det er, det vil sige, alle de her arter, vi har fundet, de her både i tørt år og i et vådt år, klarer sig forholdsvis. Det er jeg forholdsvis sikker på, at det bliver altid til noget. Hvor til nogle af de andre arter, altså hvis vi så er der jo i, for eksempel, så... de kan være hentet. Ja, i 18 minutter, der bliver ærterne ikke tabt meget, i hvert fald ud af. Er det så rigtig tidligt, man får dem ud, så kan man nedsætte doseringen lidt og få solsikker i. Vil man gerne have noget korte kvælstof, på nogle ærter i, så noget andet ud. Er det jordstrukturen, så putter man fodret lige så i. Og vil man have en vinterdække, så skal ikke putte vintervægge i, jeg siger kor i. Såning i august, hvis man sprøjter ud i december. Det er kun, hvis det skal lave lidt til foråret, man skal have de her overvinterarter i. Man får noget ud af det. Så ender jeg nok lidt i nærheden af der, hvor Erik han slap. Igen fra en af vores demonstrationsprocesser, hvor vi har fodret disse, den bliver også kaldet strukturator, til venstre, og vi har olierej til højre. 8 kilo og 20 kilo, det er normalt, du ser, som mig, så jeg slet ikke ud. Men pris er cirka den samme, og dækningen af den lave doseringer af fodervarer, synes jeg faktisk er bedre. Den er ikke kulbokresistent, tror vi ikke. Så det er en risiko i rapsæskifter. Men olierækker og radiser, det er ikke bare det samme. En dyr radiser, som ikke koster ret meget mere, eller en rædikker. En normal rædikker, der bare skulle være en, der holder sig lidt længere nede, og så radiserne, der står så altid holder sig nede. Så den der ser godt ud overfor naboerne, måske er den der bedre. Det er svært frygteligt efter dem her, men derfor kan de være lige gode for det. Så med et hovedbudskab er det lovpligtigt. Hvis ikke I er meget bekymret for kålbrok, så kan du få et ret i sig i og sætte meget ikke af. Så hopper vi videre til, hvordan vi gør det teknisk. Lars Martin.